hvis ikke Damon Hill har slået af slidsbånd. Så svinger han lidt frem og tilbage. Det er stadigvæk godt monteret ind til Jan, han klubber ind, skal man sige, hans hjul op på en af siderne. Så er det forbudt. Men det Fontana gjorde der ved at slinge, det var ligesom ødelægge slipstrømmen, altså break away fra slipstrømmen for at få luften væk. Nu er han skal forbi nu. Han kører indersiden, der er ikke noget at gøre. Nej. Er der noget at bremse med? Ja, det er der heldigvis. Men det gør man også det her for at cykle Fontana. Det handler om at fylde bakspejlet op med en hvid styrtræser. Det er klart, Jan er på omgangstiden er helt sikkert meget hurtigere end Fontana, men Fontana kører indersiden, og Jan går ikke på ydersiden endnu. Men når de kommer derop, så er der igen, de skal til venstre, og Fontana har indersporet. Så. Ja, der kommer en super overhaling af Jan Magnussen, og det var helt forbi i samme øjeblik. Ja, nu har Hill, han har det bedste op af, og der slukker Jan for Hill. På rygende kørsel, og ja, først ind på stadion.